Hallo? Oh. Hallo? Jeg kommer med fred. Wow, hvor er hun smuk. Hvad snakkede vi dog om? Hun er som en engel. En engel, der kommer virkelig tæt på. ¿Qué hubo así? ¿Qué está haciendo aquí? ¿Qué? Du står på min strube. Du er amerikaner. Tak. Jeg bruger min hals til at tale, så mange tak. Du ligner mig. Hej. Hej, jeg hedder Blue. Du ved, som osten. Den med mug på. Den, der lugter rigtig skidt. Det var dumt. Okay, kom nu. Vi har ikke meget tid.